tillykke. Er du klar på det? Tillykke med fødselsdagen, din smukke pige. Hej Lærke, jeg vil gerne ønske dig kæmpe stort tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en god dag med dine venner og ja også. Stort tillykke med fødselsdagen! Tillykke! Vi ønsker dig en rigtig dejlig dag fra os. Hey Lykke, tillykke med fødselsdagen. Håber du får en fantastisk dag. Møs! Hej Lærke, og tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Vi håber, du får en mega god dag i aften. Og husk nu, hvad Regitze hun har lært dig. Der er ikke nogen, der skal bestemme, hvad du laver. Eller hvem du laver noget med. Præcis. Hygge med alle dine bros. Vi ses snart. Stort tillykke med fødselsdagen, Lykke. Tillykke med de 22. Hej Lærke. Hej Lærke, tillykke med fødselsdagen i dag. Ja, tillykke. Vi glæder os til at fejre dig. Jeg håber, du får en fantastisk dag og bliver pissehamrende stiv. Ja, det gør hun nok. Det gør hun nok. Vi ses, Lærke. Vi ses! Tillykke. Hej Lærke, kæmpe tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en rigtig god dag og nogle gode gaver. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen, Lærke. Håber, du får en fantastisk dag. Hej Lærke, stort tillykke med de 22 år. Anders? Lærke sidder i køleskabet. Hvad fanden laver hun derinde? Tillykke med fødselsdagen, Lærke. Tillykke med fødselsdagen. Må jeg have en god fest? Hej Lykke, stort tillykke med fødselsdagen. Glæder mig til at fejre dig. Stort tillykke med fødselsdagen, smukke Lærke. Hej Lærke, tillykke med fødselsdagen. Håber, I får en mega dejlig aften, og skål! Skål! Hej Lærke, jeg vil bare ønske dig stort tillykke med fødselsdagen, og jeg håber, du får en god dag og en helt fantastisk aften. Hej Lærke. Så blev det din tur. Stort tillykke med fødselsdagen. Hej skat. Lærke, jeg hører, at du har fødselsdag. Okay! Tillykke med de 22. Jeg håber, du får en rigtig god dag med din nærmeste og din familie. Hej Lærke. Kæmpe stort tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en god dag. Hej Lærke, stort tillykke med fødselsdagen og de 22 år. Du er en skøn kusine af have. Vi elsker dig. Vi elsker dig. Love you. Hej Lærke, stort tillykke med dagen. Håber, du får en rigtig god dag og en god fest. Hej Lux, kæmpe stort tillykke med fødselsdagen fra Victor og jeg. Jeg håber, at du havde en mega god dag, og så håber jeg, at I får en nice fest. Jeg er virkelig ked af, at jeg ikke kunne være med til at fejre dig, men jeg tager revanche på Ringsted, så må vi hygge os der. Tillykke med fødselsdagen! Hurra! Hej Lærke, stort tillykke med din 22 års fødselsdag. Ser frem til at se dig igen. Nu er det også længe siden. Pas på dig selv. Hej. Hej Lærke. Stort tillykke med fødselsdagen. Hej Lærke, stort tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en fantastisk dag. Happy birthday, Lærke. Hey Lærke, og tillykke med fødselsdagen. Vi har glædet os fucking meget til at komme og feste og hygge, og vi håber alle sammen, du får en god dag. Hej Lærke pige. Hej Lærke pige. Vi håber, du får en dejlig aften. Og en god fødselsdag. Hjertelig tillykke. Med den store dag. Tillykke. Hej Lærke, stort tillykke med fødselsdagen. Hey smukke. Mig og Johnny vil gerne ønske dig kæmpe tillykke med fødselsdagen. Og håber du har en super dejlig dag.
og bliver fejret af alle de mennesker, du elsker og holder af. Stort tillykke. Og så ses vi jo nok på et eller andet tidspunkt nede på kassen til en enkelt eller 10. Hej Lærke, stort tillykke med fødselsdagen. Ja, tillykke med fødselsdagen, Lærke. Stort tillykke, Lærke, din sukkermås. Hej Lærke. God fødselsdag og hjertelig tillykke med de 22 år. Jeg håber, du får den bedste dag sammen med dine nærmeste og alle dine venner. Skide god fødselsdag. Og så skal du selvfølgelig ikke snydes for nogle hilsner, nogle paradisord, for du er jo kæmpe Paradise Hotel-fan. Så vi har fundet 3 hilsner af de frækkeste, hotteste, største paradisord nogensinde. Hej Lærke, kæmpe stort tillykke med din 22 års fødselsdag. Jeg kan forstå, at I skal ud i byen, og I skal have det fucking grineren, så jeg håber, I kan drikke lidt drink som mig nu, hvor jeg ikke kunne være der. Og så håber du får verdens bedste 22 års fødselsdag. Vi ses. Hej Lærke, stort tillykke med din 22 års fødselsdag. Jeg håber, du får en rigtig god aften, en rigtig god fest. Og får hygget dig med dine venner og familie, og så håber du får nogle gode gaver. Tak fordi du har fulgt med i Paradise, og god dag til dig. Hej Lærke, det er Lene Pihl her. Tillykke med din 22 års fødselsdag. Jeg håber, den bliver fantastisk. Sammen med alle dine venner og alle dine veninder. I skal rigtig hygge jer. Og jeg vil bare sige, jeg ønsker dig alt held og lykke i fremtiden. Og det kan være, at vi en dag ses. Så får du sgu en krammer. Men i hvert fald så... ha' det som du ser ud. Vi ses. Tillykke! Du er en lækker steg, og måske er du noget for mig. Men stort tillykke med din fødselsdag. Det er kun én gang om året, man har sådan en dag. I hvert fald, jeg håber du vil lytte til min rap. Jeg kunne fortsætte timevis uden alt det der cap. I hvert fald, du er sød og lækker, og du er en lækker steg. Måske vi ender med at blive sammen, dig og mig. I hvert fald, stort tillykke, Lærke, med fødselsdagen. Lov mig lige 2 ting på vejen her. Pas på dig selv og vær dig selv. Og så var den her rap, det var skrevet personligt til dig. Det var freestyle, men det kommer fra hjertet af til dig, Lærke. Pas nu bryg på dig selv og held og lykke fremover. Benjamin her, kan du have det rigtig, rigtig godt og en dejlig fødselsdag. Håber du vil fejre med gode gaver og noget godt mad og med gode mennesker omkring dig. Vi ses, Lærke. Benjamin her.